ikke regn denne gang. Så går vi. Nej, det er altså ikke. Selvfølgelig dagens hovedpersoner, hovedparret. Skal vi give en hånd, hva'? Brudens kjole, ja, den er faktisk lys olivengrøn hør. Ja. Der er 6 meter stof i den. Også. Og 24 meter sølvsnor. Så der er virkelig offret noget. Det er meget vigtigt at sige her, fordi det er et stort projekt, de har lavet, så det er et fælles projekt fra Sydstuen. Nå, det? Ja, men det er nok for de nordtyske skove. Det er jo lige dernede i Sønde. Nej, ikke begejstret, kan vi se. Hun virker ikke særlig glad, den. Nej, det gør hun faktisk ikke. Ja. Nu kommer der en kiste til. Ja. Der er måske bedre ting i den kiste, kan man forestille sig. Et horn? Drikkehorn? Nej. Skal ryddes, og nu skal her være bryllup! Nu fred over alle her nærværende. Nu og til alle er vel hjemkomne. Den, der bryder denne fred, vil få asernes vrede at føle. Samme symbol med at aflevere nøglen, det indebærer, at fruen nu er den, der skal eje det hele. Det ændrer sig ikke ret meget. Faktisk, når du modtager den nøgle, Anders, er du husførende. Men det er ikke kun fornøjelse at eje det hele. Det er også pligter. Anders. Fordi det, du har med her, symboliserer jo, at Anders aldrig skal gå sulten i seng. Jeg håber, du kan lave mad. Og ikke bunde. Vi ser det ikke, for mesteren, han har også taget det.